Hvad fanden er det for noget? Ja, lige for. Er det sådan noget gammelmands noget shit? Ja, det tror jeg. Nederen nok. Det er når man runder de 30. Ja, lige for. Pæn goddag. Dag. Velkommen til. Jo, tak. Hvad er dit navn? Hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Hvad laver du? Hvorfor er du? Og hvad sker der? Der er mange spørgsmål, tænker jeg. Jamen, jeg hedder Rune. Jeg kommer over fra Aalborg, ja. Så har jeg min egen kanal, hvor jeg siger det. Ja, for helvede. Det er derfor. Ja. Ingen problemer. Jeg skal lige være sikker. Sig det, kamera. Og så min kanal, den hedder Ginger H. Ginger H. Ginger H. Ginger H. Altså simpelthen rødhåret. Rødhåret H. Det er bare direkte oversat. Ingefær H. Ingefær H. Ja, det er rigtigt. Det var en grøn sag. Hvor gammel er du? Ja, det er 33. 33. Hvor længe har du lavet YouTube? Jeg har lavet YouTube siden oktober 2021. Det var sgu da meget præcis. Ja, det var da, jeg lavede den første video op. Kan du huske sådan noget? Kan du ikke det? Tydeligvis ikke. Vi har lige siddet og snakket om det derovre. Ja, du havde også en engelsk... Gud, ja, jeg havde også en engelsk kanal. Der tror jeg nok, jeg var i 2,5 år. Eller sådan. Altså alt i alt, så tror jeg, uden at være sikker med sagde, at jeg lavede det 7 år. Men du er 33, og ja. Du har lavet det siden... Oktober 2021. 2021, så det er 3 år. Men ja, selvfølgelig, min kanal på kanalen, hvis man går ind i, og når der er inde på kanalen, så ja. Står 2015. Men det er jo så der, du lavede den, fordi at du det, skulle... Der lavede jeg brugeren. Ja, der lavede du brugeren, ja. Ja, men den første video, jeg lavede op, det var så... Det var så først, da den tog... Det var 21. 21 og oktober. Ja. Og noget. Hvor jeg tænkte, nu skal jeg i gang. Jamen, hvad handler din kanal om? Det er primært friluftsliv. Friluftsliv? Ja. Hvad er det? Er det ud i haven og stå og twerk med måsen og rende nøgen rundt, eller ligge sig ned i græsset og rulle, eller hvad er friluftsliv for dig? Hvad? Det kunne faktisk være meget sjovt. Jeg tror måske, at nogle naboer vil blive skræmt, men altså, færdig, ja. Lad hækken vokse hen, nu gør det. Jeg tager meget ud i skoven og sover i shelters, sover under patienter. Og sove i hængekøje og lave bål over mad i naturen. Og... Mad over bål og, ja. Og simpelthen... Jeg prøver at få undgå, mange... Du løber fra myg hele natten lang, eller... Du sover også i shelters? Ja, sover også i shelters. Når du sover også i shelters? Du er ikke bare ude for at spise mad over bål, og så stiger løber du derfra, eller? Nogle gange jo. Okay, cool. Og det er sgu fair nok. Altså, jeg havde myg som bare pokker. Ja, det... der er ikke noget imod det, vel? Nej. Det er bare at bide det i dig. Fordi jeg har fået sådan en mega mygstik på min lums. En pistræs. Og når man så lige klør sig røv, så kommer det. Kort, Eli. Kort. TMI, som man siger på engelsk. Tumor to info. Jeg far har også mange mystik i ny og næ. Det lærer du bare at leve med, eller hvad? Ja. Klør lige lidt i det. Og... Får du så ikke sår og sådan noget? Altså, der er jo nogle mennesker, de har kraft, der klør sig selv til blodet, når de får sådan nogle stik der. Nej, jeg får bare sådan nogle små kugler. What? Hvis man lige mærker på dem, så ja. Føles det bare som sådan... Cool. Okay, det er jo syret. Er det lidt det, jeg har på bagpartiet lige i øjeblikket? Jeg har også haft en heroppe. Den er der vist ikke mere. Hurra for at lort at give sig selv, mand. Men mit store problem, det er, at når jeg ikke tænker mig om, og bare går i shorts, og så direkte ud i brændhælder. Ah, ja. Ja. Ja, det er det fantastiske ved friluftsliv, ikke? Ja. Mod natur. Hun tager varmt imod dig. Lige nok det. Hun tager imod dig med arme og busker i hele pisse. Ja, fordi jeg har jo lige været ude at sove. Ja. Sover lige over sådan en gang brændhælder. Så var jeg lige nødt til at lige få slået dem ned. Og... Nå, okay. Og så var jeg lige ved at falde ned i hængekøjen. Med hånden. Oh, det var dejligt. Åh, oh, der var lige brændhælder. Ja, jeg kan godt lige mærke, det er lidt hernede, fordi jeg er god i det. Mm. Det er jeg bider i mig. Hvad, har du en partner, du deler det her med, eller er det udelukkende dig selv, der gør det? Er der nogle venner? Har du sådan en Facebook-gruppe, hvor du dyrker det her sammen med det? Og så bare tager sådan en hel flok på 20 steder og vælter træer og laver store bål og danser? Jeg har nogle få kammerater, der faktisk er med en gang imellem. Okay. Men primært er jeg alene. Primært alene? Ja. Okay. Og så giver kammeraten ny og næ. Hvad synes kammeraten om det? Synes de, du er fjollet, at du render rundt derude alene, og synes, det er bare smadret hyggeligt at være i shelters? De har faktisk respekteret det. Okay. Og så er der... Ikke fordi jeg siger, det er mærkeligt at gøre det, men altså, jeg tager totalt hatten af for, at du gør det. Ja. Og jeg har også, jeg tror, jeg har set en i video, hvor du holdt nytårsaften i sådan en shelter. Ja. Mutters alene. Ja, helt alene. Hvor alle de tomser rundt i byen og drikker sig, så
hjernen ud og tænker, åh, det var fedt det her. Og vågner op i morgen med tømmen, men så vågner du op og tænker, ha, jeg laver lige et bål. Ja, ja, lige. Nu får jeg lige varmen igen. Ja, ja, lige. Fordi det er sgu da alligevel i december måned jo. Ja, det er dejligt koldt. Det er dejligt koldt. jeg har faktisk også et par venner, der også er friluftsmennesker. Okay. Der også går op i, men de er så ikke så meget med i kanalen. Nej, okay. Jeg kører primært på YouTube og Instagram. Ja. Og meget, meget lidt på TikTok. Meget lidt på TikTok, ja. Det er mere sådan sjov spas, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nej, okay. På TikTok. Jamen altså, for mit vedkommende, jeg har en kanal på TikTok, jeg har en kanal på Instagram, og jeg har en YouTube-kanal, men jeg forsøger at holde tingene adskilt et eller andet sted. Nå. Fordi det på Instagram vil jeg gerne helst have, at det fokuseres på mit fotos. Det er også det, jeg bruger sådan, ja. Sådan friluftslivs fotosafdeling, ja. Og TikTok, jamen altså, jeg prøvede nogle videoer på et tidspunkt, men jeg synes ikke, det gav på det, og jeg synes ikke, der var noget fedt i det, og videoen var for kort, og man skulle hele tiden poste, man skal hele tiden lægge noget op, og det tempo, det gad jeg bare slet ikke. Nej, men jeg har også kun lagt fire videoer op. Ja. Og jeg tager slet den ene, fordi der de valgt at fjerne lyden. Ja, okay, ja, så er det sgu lidt nederen. Ja. Hvad så? Så besluttede du for friluftsliv, og så er du bare rendt ud og købt udstyr for flere milliarder? Det er faktisk noget, jeg er faktisk opvokset med. Jeg er gammel FDF'er. Du er gammel FDF'er? Så du er spider? Ja. Fy for sat, bare ikke smitter. Og faktisk også blevet en leder. Du er blevet en leder? Ja. Det vil sige, at du har været det, eller har været det hele tiden? Eller? Nej, der var lige 18 år, hvor jeg ikke lige var det til. Når jeg har haft noget med spider at gøre. Ja. På grund af efterskole. Okay, ja. Så kommer der lidt et automatisk stop eller hold der i det. Ja. Ja. Og så er jeg lige blevet her for nylig leder. Ja. Hvad så? Ungerne vilde med dig, eller banker dig og tænker, putter dig ned i tønden og binder dig og leger gris med dig, eller hvad? Stikker du med en pind, eller hvad? Er det en flok af møgunger, du er med at gøre, eller? Ja, de kan godt være nogle møgunger. Kan du håndtere dem? Ja, nogle gange. Nogle gange? Ja, jeg træder en af de andre leder til. Åh, det er godt. Okay, så der er andre til at... Ja, de sparker med mosen og så. Ja, lige præcis. De skal bare have en tæsk. Ja. Men til at starte... Slå med en pind. men til at starte på, der var det godt nok... Der var det dem, der var meget skeptisk. Lav meget den der, hvem er du? Ja, og hvorfor skal du komme her og bestemme? Ja. Ja. Men nu der er de sådan meget glade. De har respekt, og der er måske gensidig respekt, eller... Ja. Er den svær at finde, eller hvad? Ja, jeg synes, det var okay. Okay, fordi børn, altså hvis du ikke får den gensidige respekt, så er det faktisk pisse svært at komme igennem til dem. Ja, der er selvfølgelig nogle gange, så lukker de ørerne, så vi har lige været til på sommerlejr. Okay. Og så der kunne jeg godt bruge 3 kvarter på at sige, nu skal I seng. 3 kvarter? Ja, der er ikke noget med... Og så slukker vi lyset. Godnat, folkens. Ja, og så en time efter, så kommer vi bare og ser, at de render ud på græsplænen. For helvede. Og så løber efter ham og siger, hallo. Sæk. Nå, okay. Så du er spejderleder, du er friluftsakrobat. Ja. Hvad med udstyr? Altså, der skal noget udstyr til, for at kan komme ud i friluftslivet, ikke? Jo. Afhængig af, hvad man går efter og som friluft. Ja, og så. Du går efter at lave masser af snore og ræb og have en masse tasker og 7 hængekøjer i baglommen, eller Jeg synes, at jeg er sådan lidt all around. Du er en all arounder? Ja, sådan vil ud og prøve at lave noget, der hedder pushcraft. Det har du sagt over for mig en gang før, jeg spurgte tidligere, fordi det er ikke sikkert, alle ved det, så jeg er nødt til at spørge. What is it? Jamen det er, hvor man primært laver en shelter forbundet af, hvor man finder en masse pinde og laver en hule. Så det er ikke skattejagten? Nej, det er ikke skattejagten. Det er ikke skattejagten? Jeg troede, det var skattejagten. Nej, det er geocaching. Det er geocaching, okay. Nå, pushcraft, det er noget andet. Jamen, skattejagt, mobiltelefon, apps, noget, går ud, og så finder jeg ved det ikke. Det hedder geocaching. Ja, og det var det, jeg troede, han snakkede om. Undskyld, hvad er det så, du sagde? Det er noget, der hedder buskraft. Buskraft. Craft. Craft. Ja. Craft og ikke raft. Okay. Ja, lidt eller Minecraft. Ja, okay. Bare busk. Så det er altså, det er simpelthen bare ud i busken og skabe noget? Byg sin egen materialer. Okay, så du bygger en pind simpelthen. Du kan ikke tage mod sin natur, så snyder du. Ja, så jo. Nu tager jeg næsten bogstaveligt, hva'? Fuck op, men... Laver lige en pind sådan. Jeg laver lige en pind. Hvad laver du? Jeg laver en pind. Nå? Men ja, man laver pløkker. Man laver pløkker og spyd og... Ja, ur pind, og bruger man pind, og så bruger man pinden. Jeg lader nemlig godt mærke til, en af dem, der har du lavet sådan en kile i træ. Det er nok den sidste video, ikke? Jamen, ja. Jo, sidder du og slår ned i sådan en stor e-blok for at få den flækket. Jamen, det er fordi, jeg...
Og for nu, at man faktisk kan flække den på den måde. Jamen, altså det er jo klart. Du tager noget og flækker, og så presser du den ud. Det er jo klart. Ja. Men der har du selv lavet kilen. Ja, det er, det er bushcraft. Det er bushcraft, okay. Ja, hvor man faktisk sådan selv har nogle færdige at lave tingene. Hvad så? Altså, du har 6-7 tasker. Jeg vil gerne have noget at vide om dit udstyr, for fanden, Knej. Jeg har spurgt dig 3 gange. Nu stopper det. Hvor mange tasker har jeg? Jeg tror nok, jeg er oppe på 9 med den nyeste. 9 tasker? Ja. Fylder det ikke gevaldigt i huset? Nej, det er alle sammen ligger ude i bilen. Okay. Nej, det er det. Jeg har hunget nogle af dem op på væggen, og så ligger nogen, der ligger på en reol. Okay. Stakker op, så det er ikke, fordi det er så galt. Så det er, okay. Hvad så? Sovepose? Der har jeg 2. Ligunderlag? Der har jeg 1, og så har jeg 3 styks lammeskin. Den er ret blæret, den der, så du pustet op med din... Nå, det er en drypack. Den er kraftedeme smart. Ja, jeg kalder den for min lunge. Ja, din lunge, ja, den er eddermame smart. Det var jeg ikke lige klar over, man kunne det. Det synes jeg faktisk var smart. Det er et ligunderlag, der sælger pusteligt. Og så det, du mangler, der tager han så sin drypack og kobler til, og så fylder han den med luft, og så ruller han den sammen. Og så skubber han simpelthen det luft ind i selve den der. Det er eddermame smart. Og det er det. Jeg har aldrig set noget lignende. I stedet for, at man skal tage lave lungeredning på den. Ja, hjertelungeredning. Tror jeg lige luft nu igen. Ja, det er bestemt. Dum! Og så har jeg også nogle forfærdelige masse kogrejer. Det er til bål, og så i gas. Og knive og økse. Og... Ja, knive og økse. Og... Hvor mange? Er du ved at have 6 stykker af dem? Tror jeg har... Eller økse, dem passer du så godt på, at du behøver kun 1-2? Jeg tror faktisk, jeg har 5 økse. 5 økse? Og 1 sav, så jeg. Den ligner slet ikke en sav. Ja, det er, hvad fanden er det for noget? Det er faktisk en foldbar sav. Ja, det skal jeg love for. Med 3 klinger i. Med 3? Ja. De er jo ikke til at få øje på, jo. Nej, det er fordi, de ligger gemt inde i... Ind i den liste der er sådan en lang sort liste. Ja, okay. Der er nemlig 2 forskellige... en helt grov, og så er der en lidt mindre grov, og så er der en ned... Så fint. Og så nedstryger. Nedstryger, ja, okay. Sådan, mand. Ja, knive, dem har jeg nok også for mange af. Dem tør jeg sikkert engang til på. Når du nu kører rundt med sådan en kniv i din bil, for eksempel. Ja. Frygter du så politiet? Nej. Under hvilke omstændigheder? Har du blank våben til, altså? Nej, det har jeg ikke. Hvad gør du så? De kniv, jeg har, det kræver ikke. Og det er du sikker på? Ja. Fordi hvis den er over 7 cm, så skal du have blank våben til, altså. Det var vist over 12 meter. Ah! Er du sindssyg? 7? Ja, det er 7. 7 er max. Men det går til, jeg har en grund til at bruge dem, hvorfor jeg har dem med. Kan den gå an? Ja, hvis jeg skal til FDF, ja, som eksempel, ja, så har jeg jo en skjort på, og så er det, hvad det kaldes. Så har du den ikke på dig, vel? Nej, så ligger den bag. Godt. Det er et lovkrav. At den skal, det er et lovkrav? Den skal ikke være tilgængelig. Nej. Og det var nemlig derfor, jeg fik en bøde på 5.000 på et tidspunkt. Ja, det var, ja. Det var... Jeg havde en til at ligge lige hernede i siden, fordi jeg ikke havde tænkt over det. Det var en, jeg vant til at bruge til at skære du med. Så spurgte han, er noget i den bil, jeg skal vide noget om? Nej, det tror jeg sgu ikke. Hvad så med det, der ligger hernede i sidelommen? Åh, det er rigtigt. Under de der sneakers og den mountainbar, der ligger vist nok en spejderkniv. Yes, hvorfor ligger den her? Og den har jeg brugt på arbejde i dag. Ja, den skal ligge derom, og det er lovkrav. Men til at få arbejde, må man også gerne. Ja. Bare, som du selv siger, bare lægge derom bag. Ja. Ja. Du ikke kan få fat i den. Ja, lige præcis. Til at forsvare dig selv, eller stikke nogen eller noget. Ja. Okay, hvad har du ellers udstyr? Sådan, så har du hængekøjer. Ja, jeg har 2 hængekøjer. En med myggenet, og så en uden. Så var der også noget med en snor, og så hænger du en badun henover. Har du kun en badun, eller et lag, eller hvad kalder du sådan en? Det hedder faktisk en tarp. En tarp. Ja. Og det staver vi lige? T-R-A-P, mener jeg. Okay. Det er mere eller mindre bare en præsending. Det er bare en præsending henover en snor. Ja. Med nogle pløkker i, ja, sådan, så den bliver i en trekantform, ikke? Ja, det hedder en typisk A-form. Ja. Dem har jeg 2 af, okay, i 2 forskellige størrelser. Yes. Den ene, der bruger jeg primært til hængekøj, ja, sådan jeg har tag over hovedet, når jeg sover. Og den anden, den bruger jeg til at lave forskellige tilformer, og det eksperimenterer jeg også med. Det er også noget, du bruger i dine videoer, så altså, det er det, du siger, ja? Ja, derfor har jeg faktisk lavet et par videoer af, hvad jeg laver nogle forskellige opsæt. Ja. Ja. Så råder jeg også med knop og... Ja. Stik og... Jamen, det skal en spider vel næsten gøre, ikke? Altså, det er en rigtig spider, hvis han ikke kan binde en knude. Ja, lige nok det. Og det skal gerne være forskellige typer knude, i stedet for bare én knude.
Ja, der er forskellige formål. Ja. Og så jeg har selvfølgelig også en hulens masse snor. Jeg tror, jeg cirka har en halv kilometer snor. Halv kilometer? fordi men, også, men det er ikke bare almindelig snor, vel? Det er sådan noget faldskærmsline, ikke? Ja, så det bruger jeg også. Og så laver jeg selvfølgelig også armbånden. Du laver selv armbånden. Sælger du også ud af dem, eller hvad? Det har jeg ikke gjort. Jeg skulle lige passe på, tøj og skat, de sæk med her, vel? Jeg tror kun, jeg har 8 armbånd. 8 armbånd? Ja, dem her til i fritiden og YouTube, og så har jeg nogen til arbejde. Sidder de altid i den rækkefølge? Ja, dem her gør. Ja, okay. Ja, de skal sidde sådan her, så... Ellers så hænger det ikke sammen deroppe? Nej, min hjerne kan ikke finde ud af. Hvad fanden er det for en arm? Gå væk! Vi kan ikke gå op i nækket og finde forsavn frem. Nej, for at sige det. Du er bare nøjes med... Nå, ja, jeg kan bare bytte rundt på dem. Hvad er det helt præcis, der er årsagen til, at vi to vi sidder her i dag? Det var... Var det ikke fordi, vi skulle ud og finde trold? Vi skulle ud og finde trold, jo. Ja. Og så brugte vi rigtig meget tid på, og hvad? Ja, så at gå og snakke om lys og redigering. Lige præcis. For jeg kan lige få det, lære noget nyt. For du kunne få et andet indtryk, ja. Og vi snakkede lidt om lys, og vi snakkede lidt om lyd, og vi snakkede lidt om billeder og redigeringsprogram og sollys og alt sådan noget. Ja. Og jeg går ud fra, at du et eller andet sted har nogle spørgsmål. Nu har du jo set mit program, og vi har snakket lidt om lys. Vi har ikke rigtig sat lys op før nu. Nej. Det var kun lige at mærke de små, de var. Nå, ja. Dem fik jeg jo svar på. Ja, det fik du svar på. Ja. Hvad med redigeringsprogrammet? Vi stod jo ude på den der parkeringsplads i Gåsøen, for det er ikke en rigtig parkeringsplads. Det var bare en græsplæne. Der snakker vi meget om redigeringsprogrammer, og du har et redigeringsprogram, der hedder... Det hedder Movavi. Movavi. Et eller andet. Og det er noget, du betaler for? Ja, det er engangsbetaling. Engangsbetaling. Og så er der opdateringer hele tiden, eller hvordan? Ja, så kommer der nogle opdateringer i ny og næ. Og dem skal du også betale for, eller er de gratis? De er gratis, men der kommer så en ny udgave. Om en gang om året? Ja, det skal man så betale for. Okay. På nyt. Hvad så med de opdateringer? For, altså... Det er ikke de vildeste opdateringer, der kommer. Nå, det er det ikke. Nej, det er faktisk ikke. De relaterer ikke til det nye program, der blev udgivet så. Og det ved jeg så ikke. Nej. Det har jeg ikke undersøgt, faktisk. Nej. Altså nu arbejder jeg selv i DaVinci Resolve og starter med det gratis. Og gik så hen og investerede i det, fordi at jeg gerne vil se, hvad det egentlig kunne. Jeg har fundet ud af noget omkring lyden, for eksempel. At når jeg sidder og klipper i det gratis program, så skubber den en lille bitte smule med den lyd. Fordi jeg kører en separat lyd, og så kører jeg kameralyd. Og den... lille smule, den skubber med, er en bitte my, men det er ikke ret meget, men det er nok til at blive irriterende. Men jeg fjerner alligevel den lyd, så man kan ikke se det på videoen. Men den ryger ud af synk. Det gør den faktisk ikke i det program, jeg har nu, som jeg har betalt for. Gør den ikke det? Nej. Og det synes jeg er sjovt. Og så oven i det, så hastigheden, som den renderer med, det gør også bare sindssygt stærkere. Fordi den får lov til at bruge alle komponenterne, der er i computeren. Det kan godt være, jeg skal prøve at hente... Du skal i hvert fald prøve det gratis, det synes jeg. Og prøve at lege lidt med det, slås lidt med det, og se om du har noget tid til det, og give dig ud i det. Ja, i stedet for bare at køre i det samme bord. Jamen altså, nu viste jeg dig en helves masse fra det program der. Jeg synes, det kan en helves masse. Ja, der var faktisk mange ting, jeg faktisk var imponeret over. Så som det der måde, man kan sætte lyden på. Det kan man jo ikke i Movavi. Nej, og det er faktisk også noget, jeg glemte at fortælle dig, eller vise dig. Du ved godt, at du har en lydfil, og der er nogle lydbølger, der går op og ned. Der er en ting, jeg kan tage fat i, og så skrue op og ned. Det er sådan en linje, der går hele vejen igennem lydklippet. Det er en form for skrue op og ned. I den her skrue op og ned, der kan jeg så også gå ind og sætte punkter, og så kan jeg så... lave 2 justeringer på én gang. Så det vil sige, at jeg kan for eksempel lave en dykning i lyden, hvis jeg har brug for det. Så kan jeg sætte et punkt der. Altså, så kan jeg sætte 4 punkter. Så jeg har... Ja, hvordan fanden forklarer man det, når det ikke er visuelt, ikke også? Nå, så de 2 midtersprækker, det er dem, du trækker sådan i, så ja, der buen ned. Så kan jeg nemlig bue den nedad. Så kan jeg faktisk slukke den fuldstændig, og jeg kan skrue op for den, hvis det er det, jeg har brug for. I stedet for, at du skal sidde og klippe på hver sin side af lydbølgerne, og så... Hvis der bare er én ting, du gerne vil have klippet ud, for eksempel, så kan du gå hen og lave 3 punkter, og så bare trække det midterste punkt helt i bunden. Nå. Og derudover, så kan du for eksempel, hvis du har musik, du gerne vil have dykket, når du selv skal sidde og snakke, for eksempel, så laver du 2 punkter, så dykker du den. Trækker den ned til det punkt, hvor du gerne vil. Når du så kommer hen til det punkt, hvor du gerne vil have den op igen, så sætter du bare 2 nye punkter og trækker den anden del op igen. Kan du også gøre? Det var ikke smart. Det er gennemtænkt, mand. Ja, fordi det eneste, jeg faktisk lige ved, jeg kan, det er, så skal jeg lige klippe i musikken for at skrue ned begge sider. Ja. Men kommer det så ikke meget sådan eksplosivt, eller hvad? Og man kan, der kan gå ind og så trykke fade out. Nå, fade. Og så fade in igen. Ja, okay.
Det kan du så også ved at trække i endestykkerne. Så op i toppen, så kan du så køre et par sekunder hen, og så fader den stille og roligt ud. Jo længere du kører hen, jo mere fader den så stille og roligt ud. Men jeg plejer så regel at køre et sekund eller to sekunder, hvor jeg fader den ud, sådan, så det ikke er alt for skarpt. Men derudover, så kan jeg dykke den og alt det andet. Jeg synes, det er så fantastisk, det program. Men du behøver så ikke have klip i det, eller? Nej. Okay, der, så vidt jeg ved, der skal jeg skal lige lave det klip der. For at dykke den, ja. Eller fade den, eller... Ja, for at fade ind og fade out. Og... Ja, det er fandme vildt. Ja. Hvad så, vi snakkede også lidt om lys, mens vi var derude. Ja. Har du spørgsmål der? Det er nok mest noget, nu er jeg godt laver de store lammer, du har. Ja. De kører ikke, nok ikke på USB. Nej. Jeg har ikke strøm. Du har ikke strøm ude på pladsen, nej. Nej, som derhjemme. Nej. Men er der ikke nogen i sådan cirka den kaliber... Ikke, altså, så skal du have en strømforsyning med agtig et eller andet. Men jo, de fås faktisk med powerbanks, deciderede separate powerbanks, som kan køre i et par timer til det formål, men så skal du også ind og kigge på en specifik lampe. Det kan også købes som separat, men så tror jeg ikke, at effekten er så god. Altså, at udkommet, hvordan skal jeg sige det, strømmen, lampen bruger, den der, tænker jeg, bliver mere end en, hvor du køber det som en samlet pakke, at lampen måske er mere designet til, at okay, den her skal udenfor bruges. Jeg ved det ikke, for at være helt ærlig. Det ved jeg faktisk ikke, men jeg ved, der kan købes powerbanks dertil, som kan hænge på stativet og sådan noget. De bruger dem også som fotografer og videografer, hvis de skal have lys i stedet, hvor der ikke er strøm. Jeg tænker meget sådan, jeg lægger nok over i de sådan nogle små. Altså, de her, det er jo også sindssygt gode. Jeg har jo nogen, der er endnu mindre endnu, men de hedder Aperture. Og Aperture koster, jeg tror det er 800 per styk. Mm. Jeg mener, dem her, de koster 300-400 stykket. Og hvor meget lumen lægger de på? Det kan jeg ikke huske. Pointen er, at det er vigtigt for dig, når du sidder derude, om det lyser nok op. Så er det jo lidt lige meget med lumen. Nå, det er også bare, hvis jeg bruger den som natlamp. Jamen altså... Og lige kan kunne se langt. Så det er... Altså der tror jeg, du skal holde dig til din lommelygt. Det er lommelygten, de er designet til. Dem har de designet til at bare give et blødt lys, men du kan også få en anden ting, jeg har der til, som jeg kan sætte på i stedet for. Så lyset er ikke så blødt, så er det mere skarpt, men det er mere retningsbestemt. Så det vil sige, at du har ikke så meget, der går udenfor. Til den lampe der har jeg nemlig sådan noget, og det hedder en grid. En grid, det er til den lampe, vi sidder med her. Og der er der sådan nogle firkantede noget, som du kan sætte hen over. Og så sætter du den op, så bliver lyset retningsbestemt igennem de her små nogle, igennem de her små firkanter. Så sidder den på hele lampen der. Og det er faktisk det samme, jeg har til dem der. Okay. Så er det retningsbestemt, og så det vil sige, så har du ikke så meget fill, eller spild, som man faktisk siger. Man siger ikke fill, men spild. Ja, det er mere rettet mod en. Lige præcis, det er mere retningsbestemt, i stedet for, fordi så vil du for eksempel ikke få det her rundt om, så vil du få mere sådan en måske sådan her. Oh. Sådan mere direkte på. Smarties. Så det kan man også, det følger med til den der. Det vidste jeg faktisk ikke, det eksisterede der. Nej, men det er pissesmart. Det er faktisk. Nå, ja, fordi du kan se, at min lampe den spilder over på den væg derovre og skaber skygge. Ja, en taget ja. Og det ville den ikke gøre, hvis det var, at jeg havde sat den der på. Så er det mere retningsbestemt. Så er det, altså skal jeg også være mere retningsbestemt i forhold til, hvor lyset, så får vi måske kun half and half lys, du og jeg, fordi vi sidder her. Det skaber også lidt eller andet stemning jo. 100 for fanden. Altså lige nu, der er det hele jo bare belyst, ikke? Ja, man skal jo også kunne se hele os. Ja, hele os. Nemt, ja. Nå, hvad synes du, du har lært noget i dag? Synes du, er der noget her, du kan tage med hjem herfra? Det er det faktisk. Det er Da Vinci. Mm. Det skal jeg lige hjem og have endet råd med. Og det er jeg faktisk for meget ud af at bare sidde og kigge. Sidde og kigge over skulderen? Ja. Altså, jeg tog jo også og trak dig igennem hele programmet så hurtigt jeg overhovedet kunne, og gav dig masser af information, så dit hoved, det er godt nok fyldt. Fordi jeg kan godt høre fra dengang, vi stod derude og snakkede til nu her, hvor vi sidder her i sofaen. Du kan ikke huske halvdelen af det lys, vi har snakket om, kan du? Måske halvdelen. Okay. Og det er altid noget. Jamen, jeg kan godt huske det der med solen, med den lige 45 grader, og så... Og så gerne opad. Ja. Men altså, solen kommer automatisk deroppe fra. Det er jo derfor, jeg har sat den der, ikke også? Vi begge to, vi sidder delvis i en 45 graders vinkel til lamp igen. 45 grader. Og det er jo også nice nok at vide det et eller andet sted.
Ja, for jeg er åbenbart vægt med de her 45 grader. Jamen det giver dig noget skygge og noget fald på dit ansigt. Det giver dig noget dybde i dit ansigt. Og det er jo det, folk, altså, det er jo det, når du ser, hvis du ser store YouTuber, hvis du ser især amerikanske YouTuber, de går rigtig meget op i et lysopsæt. Der er mange af dem, jeg har en, jeg følger, som udelukkende snakker om mikrofon, men når du ser hans setup ind i hans studie. Men igen, det er så også styret lys, styret omgivelser. Han har lavet lukket vinduet for, og så har han lys om bagved sig i forskellige kulører over på sit skrivebord. Og samtidig så bruger han det som sit setup med billeder og alverdens ting og sager på bagvæggen. Og så har han en lampe, der kører ned på ham selv, og en, der kommer heroppe bagfra, som giver det der, som jeg snakkede om, hvor du ligesom bliver skåret ud af den. Og det er derfor, man har trepunktsbelysning, for eksempel. Ja, fordi jeg følger selv nogle engelsktalende outdoor-mennesker. Mm. Gør de det med lys og sådan noget udenfor? Men de får ikke så meget solen ind i kameraet. Nej, nå, det har du bemærket. Ja, det har jeg bemærket. Ja, okay, det er kun mig, der er en knold, der. Der ikke kan finde ud af det der. Jeg griner nok. Ja. Kun mig, der er en knold til ikke finde ud af solen. Jamen, det kommer jo også an på, altså, hvad tid på dagen du optager, for eksempel. En af de bedste tider, du kan optage på, det er en time før solnedgang. En time før? En time før solnedgang, så får du det der, der hedder golden hour. Uh-huh. Og der ser alt bare ud. Men det er så en af de ting, jeg synes, der er sjovt. Det er, fotografer og filmfolk og sådan noget, har en tendens til at optage selve solnedgangen, når den går ned over havet og sådan noget. En gang imellem, så skal du prøve at vende 180 grader, og så se, hvad solen den gør, når den er knaldhamrende rød eller orange. Hvad den gør ved huse og bygninger og alt sådan noget. Ja, det gør et eller andet. Sindssygt. Enten så bliver det lyserødt, eller også så bliver det orange, eller sådan et eller andet. Det bliver sådan en helt unik kulør. Og så er sådan en gammel, hvidt kalket bundehus. Ja, så hvis der også lige er lidt tog oven i den. Så er vi tosset glade. Ja, det her tog der, det gør jeg så også et eller andet ved lyset. Det gør det, 100%. Jeg er helt vild med... Hvis du har tog, som regel så ligger togen om morgenen, fordi den bliver brændt af solen om aftenen. Men du har også golden hour, sådan lige omkring, hvor solen står op. Så du har to golden hour på en dag. Og det er som regel der, fotografer er helt vilde med at komme ud og tage billeder, fordi det giver bare noget specielt lys. Ude i skoven, hvor tågen ligger, og solen er stået op, og kan lyse ned igennem, så får du de her lysstråle-kejler-agtige noget, der går ned igennem, hvor solen får lov til at komme igennem, og så kan du se lyset på grund af, at tågen ligger der. Så det bliver sådan visuelt lækkert. Ja, det ved jeg. Det er i hvert fald lækkert at stå op til. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Du er naturmenneske. Det er så en af de ting, jeg ikke er naturmenneske. Og jeg er eddermame også. Jeg har et A-job, men jeg er eddermame B-menneske. Det er i hvert fald det, jeg kom frem til. Men om det er rigtigt, eller om det er bare, fordi jeg blev blevet gammel, det ved jeg ikke, for jeg synes så småt, det begyndte at holde op. Og det er bare mere kaffe. Det er bare det eneste, jeg ikke drikker. Klokken 6, der er jeg A-menneske. Før klokken 6, er jeg B-menneske. Hvad mener du? Den skal jeg have? Nå, det vil sige, at du får din kaffe klokken 6. Så er du lige pludselig A-menneske. Jamen, klokken 6 kan jeg godt stoppe, uden problemer. Men før klokken 6, der skal jeg godt... Der skal jeg kæmpe. What? Jeg ved godt, det er en mærkelig serie. Det var sgu da... Det er sgu da syret. Ja, men jeg står op klokken 5, godt nok. Og det, så er det bare en kamp hver morgen at komme op? Ja. Hvis du fik lov til at sove en time mere, så er du fløjende lige ud af sengen? Ja, så kan jeg synes, at jeg står op uden problemer. Fuck, hjælp mig. Ej, det er sgu sjovt. Jeg skal lige lægge dig 10 minutter. Jeg skal bare lige putte. Snus. Ja, det er fandme noget lort, det er jeg også begyndt på. Der var en gang, der sprang jeg ud af sengen, fordi der skulle op på det tidspunkt, og så vidste jeg, hvor lang tid min dag den tog, eller min morgenrutine tog. Og så på et eller andet tidspunkt, så tænkte jeg, jeg skal ikke mødes med børnene i dag. Eller jeg skal ikke have alle børnene i dag. Så er der måske to, der mangler, så kan jeg sove 20 minutter mere. Så tog jeg lige 20 minutter, og så dagen efter, jeg er så træt. Så jeg begyndte at snuse helt vildt lige pludselig. Jeg har faktisk begyndt at sætte uret, sådan så jeg ved, at jeg har måske en halv time, hvor jeg kan snuse den. Hvad fanden går det ud på? Ja, det er bare sådan en alarm, sådan, der ringer hver femte minut. Nej, dog ikke, fordi så får jeg ikke noget ud af søvnen. Nej, jeg sætter den sådan, så jeg kan gå ind, og så sige, okay, nej, jeg tager lige en halv time. Så sætter den på en halv time, og så står jeg op om en halv time. Fordi den giver mig mere. Det er jo sådan en lille form for powernap, du får der oveni. Det kan godt være, jeg skal prøve det. Jamen, jeg synes da bare, det er underligt at sætte sit ur til at man kan gå ud og finde ud af, gider jeg snuse, gider jeg ikke snuse, okay, jeg gider ikke snuse i dag, men så står jeg op. Så tager jeg bare lidt længere tid om det, og scroller lidt på telefonen, og hvad fanden er det for noget? Ja, lige for... Er det sådan noget gammelmands noget shit? Ja, det tror jeg. Nederen nok. Det er når man runder de 30. Ja, lige. Og så var vi ude ved en trold her i dag, på grund af, at du sagde, at det ville være en god idé at køre en tur og komme ud og se noget. Og så siger du, ja. Der var en trold i mit nærområde. Som jeg ikke engang har set.
som du ikke engang har set. Og du har næsten set alle 15 trold... Er det ja, 15 eller 20? Er det 20 på Sjælland, eller 15 i Jylland? Ja, der er jo nogen 20 over på Sjælland. Ja. Og cirka 15 her. Og de her trold, vi snakker om her, det er dem fra Thomas... Dambo. Thomas Dambo. Ja. Dambo, ja. Som han er kendt for at lave. Ja, og dem har han så lavet i hele verden efterhånden. Ja. Ja, 15 i Jylland. Jeg siger, ja, sådan ish. Og du har set dem alle sammen? Ja, her i, alle her i Jylland, og så den ene på Fyn. Ja, er der kun én på Fyn? Ja. Og så er der 20 proppet ind på Sjælland? Ja. Hvad fucks? Undskyld min sprog, men hvad fanden sker der for det? Ja, det er også lidt sjovt. Der er faktisk, der, men der er ikke engang nogen, der er ikke nogen på Bornholm. Ej, det hele er sten derovre. Der er trold i forvejen. Ja, ja, der er krølle bølle. Ja, lige præcis. Så der er trolden ikke velkommen. Men der var så, du foreslog, at vi skulle tage ud og se en, som havde fået tilladelse til at lave en trold ala den, ja, som Thomas han laver. Og der var noget med, at Thomas han havde givet en grøn lys til det og alt muligt, og han ville ikke have noget kredit eller ære for den. Ja, lige nøjagtigt. Ja, og det er simpelthen en dreng på 17 år, som har autisme, eller autistiske træk. Ja, der står noget med autisme. Og... Ja, og så har han simpelthen bygget den, og det tog 2,5 år. 8-9 måneder. Det tog ikke 2,5 år, det tog 8-9 måneder. Okay, fair nok. Så er det kort, så er det en kort 2,5 år. Ja, det er meget kort. Den tidszone kan jeg godt lide. Det kan jeg ikke. Nå, det går for stærkt lige pludselig. Så bliver vi hurtigt for gamle. Ej, det er også rigtigt. Ej, den lort, Brian, den kan vi ikke lide. Inden vi overhovedet kom op til den trold, og nogensinde fik den set, så stod vi jo næsten og brugte 2,5 time, eller en time, halvanden. Hvad fanden brugte vi af tid? For der gik, jeg synes, vi kørte derop fra 3:30. Og så længe var vi ikke oppe ved den trold og kigge. Nej, faktisk ikke. For jeg var der cirka 20 minutter over. Ja, over 12. Ja. Vi har bare stået og snakket. Vi har ikke lavet andet end at stå og snakke, mand. Og der snakkede vi om lys og redigering og video og hvordan vi lavede det og sådan noget. Ja. Og lige for du fik dronen op. Ja, jeg fik dronen op også. Jeg fik den faktisk op 2 gange. Og den styrte det ikke, men det var tæt på lige pludselig, fordi jeg begyndte at stå og kigge på den, i stedet for at orientere mig på skærmen, at jeg skulle flyve væk fra nogle grene. Så drejer jeg modsat, og så flyver den over mod grene. Åh, rest! Ja, man kunne godt se spændingen i dine øjne. Ja, der skal ikke noget. Hank went. Det var ikke mor. Nej, det var det ikke. Hvorimod dig, når du er så ude i et shelter for eksempel. Hvis du sætter dig ved en bænk, jamen, så kan du se, at solen er. Okay, den er bag mig. Jamen, så skal jeg over på den anden side, og så skal jeg kameraet til at stå der i stedet for. Eller når jeg nu står her og snakker ved bålet. Okay, bålet det er rundt, så du kan bevæge dig rundt om. Hvorimod, hvis du vælger en shelterhytte, så skal du så bare tænke over, hvis den skal være i baggrunden. Hvor er solen hen? Okay, jamen, så kan jeg ikke få shelter indvendig side, eller altså synet inde i selve shelterhytten, hvor dine ting de ligger. Det kan du ikke få med. Så er du måske nødt til at gå om på hjørnet af den, i stedet for at få en god vinkel med lyset osv. Ja, og hvilken vej ligger øst? Sådan, for eksempel. I forhold til at planlægge til morgenen. Det er jo så sådan noget, jeg overhovedet ikke ved noget som helst om. Men ja, solen står jo lige ind om morgenen, og så får man solen lige i øjnene, og så vågner man op før fisken. Ja, fordi man siger jo, at solen stiger op for øst. Det gør den. Det har den vist altid gjort. Ja. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har lavet om på. Nej. Ikke hvad jeg ved af. Jeg vil lige dreje 30 grader mod nord. Nu står solen sgu op i nord. Hvad fanden sker der? Den plejer ikke at stoppe i øst. Jo, det gør den, hvis det. Hvad fanden har lavet om på det? Vi skal lige have vendt kirkeren. Der vidste du noget, jeg ikke vidste. Mener du seriøst, at kirkerne... Ja, de har en bestemt retning, hvis du tænker over det. Hvorfor fanden har de det? Det er jo noget med Jesus eller et eller andet. Åh, okay, der var info, jeg ikke vidste. Syret. Det er jeg faktisk lidt imponeret over, du ved. Jamen, det var ikke så lang tid siden, jeg fandt ud af selv. Faktisk. Okay, syret. Jeg er altid ment, de har vendt mod nord. Jeg har aldrig jeg troede bare, at man tog en kirke, og så sagde man, det her det er den rigtige måde, den vender på. Og her skal vi have kirkegården, og her skal vi have det her. Så tager man over til en anden by. Nå, men her kirken, den skal vende sådan der. Ja, det er et eller andet med kirkeklokken. Det er tårnet. Ja, den mente jeg, havde jeg bildet mig selv ind, den vendte mod nord, men det er mod øst. For at ringe klokken, for at ringe solen op. For ellers kan solen ikke høre den, hvis den vender mod nord. Ja. Det var svært at høre. Ah, okay, den der bygning, den gør bare det hele. Så det kan man faktisk navigere efter. Åh, det er syre. Det skal man altså lige have undersøgt ordentligt, så inden man begynder at navigere efter det. Ja. Hvordan vender det kirketårn, og hvorfor gør det sådan? Og er det mod øst, eller er det mod nord, syd eller vest? Og hvorfor? Jeg gad virkelig godt vide, hvorfor. Ja, der var et eller andet med... Ja, men det har noget med Jesus at gøre, eller kirken, eller klokken, eller tiden, der ringes op på, eller sådan et eller andet. Det lyder i hvert fald logisk nok, når du sidder og siger det. Fordi hvis du nu har klokketårn mod vest, for eksempel, ikke? Så kan man ikke høre det. Altså, så kan solen ikke høre, at klokken den ringer, på grund af, at det der er Guds hus, og det har en direkte kanal op til Gud. Ikke? Det gør.
Så den kan ikke komme, klokken kan ikke komme igennem til solen op og næst. Men der kommer mosrat også ind i billedet. Mosrat? Ja, mos. Nå, mos. Det kan man også navigere efter. Så derfor, jeg har mosset den græsplæne der? Jamen, der var et eller andet med nogle træer, at sidder på den ene side af træet, så er mod et eller andet. Okay, syre. Ja, det er sådan noget, spejderen lige ved. Ja. Fedt. Ja, den nørderi. Den, ja, totalt meget spejdernørderi. Tusind tak, fordi du gad komme. Tusind tak, fordi du gad kigge forbi. Ja, tusind tak, for du gad hjælp. Ingen problemer. Jamen, det er det, jeg synes, der er fedt ved YouTube. Det er sparring. Det der med, at vi kan stikke hovederne sammen og gøre hinanden klogere på ting og sager, synes jeg er smadret fedt. Det er sådan noget, jeg føler lidt, jeg lever for, uden at leve for, fordi jeg gør. Det forstår jeg godt. Så derfor for eksempel Holst Grillfest, det er også tit og ofte der, hvor jeg kommer ned, så sidder vi og snakker lidt om teknik og video og... For eksempel så er der ham der, jeg kalder ham Mads Madkast, men det hedder han ikke. Jeg tror, han hedder Mathias. Han er et lang hylster, han har sin egen videokanal. Vi laver film, tror jeg, den hedder. Og han er skolelærer, men i sin fritid, så laver han YouTube og hygger sig gevaldigt med det. Og det, der egentlig drejer sig om her, jeg vil fortælle med ham, det er bare, at han havde en kasse med. Han havde en stabilizer med. Han havde en kasse fuld af linser, og det er jo det, der hedder prime linser, eller faste linser, faste objektiver. Så vi sad lige og nørdede lidt dengang, altså, Brian, vil du være med? Nej, det ved jeg sgu ikke. Velkommen, du skal sgu lige se det. Så sidder vi der og snakker og hygger og åbner og kigger og linser og objektiver og kameraer og alt sådan noget. Få noget sparring, få noget hygge, få noget snak omkring tingene og sådan noget der. Så derfor for eksempel kommer jeg ned til Holst Grillfest. Ikke bare for at drikke mig hegn, men også for at... Det virker altså. Det tror jeg, hvis Christian er klar for os alle sammen i år. Det gør han. Normalt så plejer det at være Rockvi, der virkelig giver den max gas, men han holdt lidt tilbage i år, synes jeg. Jeg holdt godt nok også tilbage. Nå, det gjorde du. Ja. Det var klart et eller andet sted. Det var min første gang. Lige præcis. Det var også Christians første gang. Ja, det glemte Christian nok. Ja, han kendte også det største delen. han kender mange af de mennesker, der kommer derover. Jeg vil sige ved det. Det var, at Christian et eller andet sted har fået en maveoperation, og det er Christian Drastrup, en anden vlogger, en anden YouTuber, så gør, at han ikke kan drikke særlig meget, før han faktisk bliver enormt beruset. Så det, at han holdt så længe, var faktisk lidt fascinerende. Det var lidt fedt. Ja, faktisk. Jeg gik vist i seng, før han gjorde. Ja, men altså, han... Hvem spæs med, mand? Ja, ja. Nå, tusind tak, fordi du kiggede ind. Tusind tak, fordi du kiggede forbi her på kanalen. Mit navn er Brian, og det her det var Rune, min kære gæst. Ja. Hold den flyvende til næste gang. Vi ses. Moin. Ja, den har jeg ikke. Og vi sidder her og hygger og sådan noget. Jeg lavede heller ikke. Da vi åbner den, så hold jer munden der. Vi ses. Ejo. Ejo. Misadeo. Det er lagt med Wanna Go Home.